Okay, vi vil gerne gøre rede for det bestemte integral, og når man kigger på det bestemte integral, så skal man kende forskel på det bestemte og det ubestemte integral. Det ubestemte integral det er det, vi kender fra, når vi har en funktion, og så integrerer vi den bare. Hvorimod det bestemte integral det er det, vi kender fra, når vi har en funktion, og så finder vi ved hjælp af funktionen og 2x-værdier, så finder vi arealet under funktionen. Så man får altså et tal af det. Og hvis vi kigger på vores koordinatsystem, hvor vi har en funktion, så skal vi altså bruge 2x-værdier, som vi kalder a og b, og så bruger man funktionen og x-aksen og de 2x-værdier, og så har man areal afgrænset. Og det kan man finde ved hjælp af den her ligning, hvor man skriver, eller det her betyder integralet mellem b og a, som vores x-værdier, og så tager man så det ubestemte integral af hvor man sætter b ind på x's plads, og minuser, eller trækker det ubestemte integral, hvor man sætter a ind på x's plads, det trækker man til fra. Og så får man arealet. Yes, vi har så vores funktion her, og så vil vi sætte nogle tal ind. Og så har vi vores f af x, som er 6x i anden. Og vi har vores a og b, hvor b er 2 og a er 0. Og vi har vores store f af x, den er lige med 2x i tredje. Så det man så bare, og så vores c herude, den bliver altså bare herude via det minus, det samme, så den ryger bare ud, så den tager man ikke med, fordi den bare ryger ud der. Yes. Så hvis vi regner det der eksempel ud. Så hvis vi får, hvad den giver her, så er det Jeg bare sige, hvad det giver. Så er det så 16. Yes. For at man kan finde det bestemte integral, så skal funktionen være positiv, så hvis at den for eksempel er negativ, den går ned under, så kan man ikke på samme måde. Så den skal være positiv, altså ikke gå ned under her, så kan man finde det der. Altså den må godt være negativ uden for intervallet? Ja, men man kan ikke gøre det, når det er inden for intervallet.